Goddags. Goddags, goddags, goddags. Så er vi her. Goddags. Jeg ved ikke, om I kan se det, men i baggrunden. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men her er det. Mine damer og herrer, vær så god. Jeg har jo sagt, at jeg købte en cykel. Og der er selvfølgelig aldrig tom snak på kanalen. Goddags, her står den. Den står som sagt her, så man kan sidde. Ja, den står her. Her er vi, ikke? Jeg skal nok lave en video, hvor jeg tager et andet kamera og lige filmer, ikke? Men altså, her er vi. Jeg er lidt blevet lidt overvægtig her, det ved I, I kan se. Men hvis vi nu kan tage, det siger maven herinde, hvis vi nu kan tage cirka en time om dagen, tænker jeg, på den her cykel. En time, inden man starter videoerne eller streamen, eller hvad man laver, så kan man lige sætte sig herover, ikke? Lige fucking støde, ikke? Bop, her er den. Kostede cirka 9.000. Jeg bruger penge hver dag, du fandt det ikke. Goddags. Og så, jeg skal selvfølgelig have nogle andre sko på, du ved, ikke? Jeg skal selvfølgelig have nogle andre sko på, og I kan se, det er sådan en liggende sko, det er sådan en liggende en, ikke? Det er en liggende cykel, ikke? Du ved, så man sidder højt op, så man, det er også, det er fint nok at have en normal træningscykel også, men grunden til, at jeg har sat den sådan, grunden til, at jeg har valgt den her, det er, fordi jeg sådan, så ellers så smadrer man også. Jeg har haft den, før jeg fik løbebåndet, før jeg fik løbebåndet, der havde jeg sådan en træningscykel, hvor jeg sidder ovenpå, og der kunne man godt, når man sidder fremme, sådan, så må man godt få det ondt i, for at sige det mildt, ondt i skridtet, stille og roligt, ikke? Så det tænker jeg på, at vi kan lave det vores første træningsvideo, måske senere i dag, jeg tænker lidt senere på dagen, jeg har ikke tid til at lave en lige nu, så jeg kan godt lave en, jeg tænker måske ikke stream, men jeg kan godt lave den første halv time, træningsvideo, tænker jeg, vi kan lave i dag, så kan vi prøve at se, om vi kan lave en hver, jeg kan ikke lave en hver dag. Nu er jeg også i streamerrummet og så videre, ikke? Men ja, det er, og du, nu lænder jeg mig tilbage, ikke? Lad mig fuldt lænde tilbage her, og så kan man altså give en power. Og jeg har altså problemer med mine ben. Så der kan man altså sagtens sidde her, ikke? Og så er der sådan en lille sted til at sætte mobilen, så kan man stille mobilen her, du ved, så kan man også høre musik, ikke? Rigtig lækkert. Man kunne også stille den her, hvis man streamede. Så kan man lige sige, okay, så streamer vi lige, så kan jeg stille mobilen her, så kan jeg læse chatten imens 10 timers chatten på den her, ikke? Det er rigtig godt her, for jeg er sgu blevet lidt, vi har lige taget 3 kilo på her for nylig, så hvis jeg lige kan, du ved, lige tage en køretur, jeg tænker, her er jeg senere på dagen en halv times tur, simpelthen, ikke? Så det synes jeg er en rigtig god idé, det her, jeg har, nu skal jeg lige, nu havde jeg udendørssko på, da jeg prøvede noget i butikken, ikke? Jeg lige prøve at lukke den her. Så havde jeg udendørssko på, men jeg har også nogle sko på, og der er sådan nogle ringe på, ikke? Og min datter, hun har allerede prøvet den, hun siger, at ja, hun siger, det er hendes cykel. Men det er det selvfølgelig ikke. Så her står den, babbe. Simpelthen foran skærmen. Foran setup'et, ikke? Jeg har to setup på det her. Og streamerrummet nu. Jeg har lige brugt 10.000. Jeg har lige brugt 30.000, jo. Ikke, altså cykel plus tur til Manchester, det var 20.000, og så 10.000 på køb de ting til setup og to skærme, mikrofon, keyboard, mus og videre. Har jeg købt til andet setup, ikke? Så vi fucking er her, babbe. Hvad siger jeg til det? Jeg synes, det er fucking genialt, det her. Ikke, fordi du har haft løberen længe, og jeg får sgu ikke rigtig løbet på løberen for min skåde. Her kan jeg ligesom få mulighed for at give den fuld gas, ikke? Fuld gas, så kan man se, hvor langt man er kørt, og kalorierne, og hvor mange watt man træder. Og så kan du se pulsen også. Pulsen til 70. 71 puls lige nu. 71 puls. 71 puls lige nu. Skal se, om jeg kan pulsen lidt op. Jeg har lavet benet lige nu. Nu skal jeg lige huske at stramme den, så den ikke rykker sig. 72 puls. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Det må være rigtigt. Så ja, det er sgu meget lækkert, det her gutters. Sådan her ser det ud. Min nye cykel, så kan man rykke frem og tilbage efter, hvordan man vil indstille benene. Der er jo ikke nogen faseliste på, hvordan du indstiller benene, du ved. Så er der alle mulige programmer, så står der for mig. Så kan du bare trykke den op, hvor meget low, det sidder, du skal på. Så jeg tænker, det er min nye baby. Jamen, så kan man jo køre når som helst på dagen, uden at genere for eksempel naboerne. Det kan naboerne jo ikke høre, det her. Pis lækkert, ikke? Så lige headset, så kan man høre musik, så man hører. Jeg kan fucking høre Dark i Dark. Eller Josefine Simone diss track på fuld klinge, ikke? Så det er altså lækkert, det her. Synes jeg. Det har jeg sgu lige købt, Kortis.
Ikke? Jeg prøvede kun en ud i butikken. De havde kun en liggende. Så tog jeg bare den. Det synes jeg var... Det var fucking lækkert. Goodness. Hvad siger jeg til den? Mit nye base her. Siger jeg? Jeg tror, det kom 8.800 med, hvor der var to mænd ude og sætte den sammen. Så det bliver leveret, ikke? Leveret til hjemmet. To mænd ude og så samle den. To mænd bærer den op, og to mænd samle for 8.800. Det synes jeg er meget er fint nok, ikke? Og meget dejligt at sidde på den her bagved her. Og gode sadel, og nemmere indstillet og så videre. Ja. Fremragende lækkerhed. Jeg tænker, vi tager en rigtig test. Jeg kan lave en test på den senere dag, men ellers så i morgen. I morgen kan jeg lave en times video, tænker jeg. Prøv at lave en time. En times video, det er måske lidt kedeligt at se, men måske lige stream i morgen. Hvem ved? Jeg tror jeg nok, der er nogen stream i dag. Men ja, det er min nye missekat. Hvad synes jeg om min cykelbabbe? Skriv hvad I synes. Og ja, jeg lige bruger 30.000, men vi skal bruge 50.000 ekstra. På FIFA 22. Godt om 6 dage fucking er vi der. FIFA er 100% klar. Jeg har logget ind på webappen på den her PC, så skal jeg rykke den her PC til streamerummet. Og så få den anden PC her tilbage. Fordi at så kommer jeg kun til at have PlayStation i streamerummet. Så når jeg er her, så bliver det bare med lidt mere videoer, lidt mere chill og cykelfokus og så videre i familiefokus. Så ja, vi ses på søndag. Er der stream igen, tror jeg. Ja, det er torsdag dagen. Så er fredag, lørdag, to dage som nogensinde off, og så er vi tilbage søndag igen, ikke? Så er vi tilbage søndag, og så, ja, finder vi lige ud af det, men vi tror, vi er tilbage søndag, så har vi søndag aften, mandag, tirsdag, søndag aften, og så har vi mandag, tirsdag, så onsdag kommer FIFA ud af webappen, og så må vi lige se, hvor meget vi skal frem og tilbage, og så videre, ikke? Med Farma og så videre, ikke? Der kommer også en Asians League og sådan noget, vi skal lige finde ud af det, ikke? Så, goddags! Ses på grinden. Min nye missekat. Hvad synes I om den, Beppe? Så der kommer træningsvideoer, så videre, så videre. Det er rigtig godt for min ben. Og ja, han er hovedpine nu. Når hovedpine er gået væk, jamen, så vil jeg gå op og lige tage hende en halv time. Så bliver det nok i video, men så sætter jeg musik i ørerne, og så indviger jeg den rigtigt. Det glæder mig rigtig meget til. Skriv, hvad I synes om min nye cykel. 8.800 for det hele. Hej.